sammen, og velkommen til. Mit navn, det er Mette, og jeg er 28 år og lærer, og har valgt nu at lave den her YouTube-kanal, hvor at, jeg vil komme til at vise en masse af mine kreative sysler. Jeg laver alt muligt forskelligt. Kort, layouts, mixed media, indpakninger osv. Så her på kanalen vil I få rigtig mange forskellige inputs. Jeg bestræber mig på, at der kommer et par videoer op hver uge. Jeg vil ikke lige nu love, hvor tit og hvordan og hvorledes, men det tænker jeg, det tager vi løbende. Og nu så jeg lige kigger ned på en lille seddel her, fordi jeg har lavet lidt noter, så jeg kunne huske, hvad jeg skulle sige. Jeg kan sige om mig selv, at jeg har været kreativ inden for papirhobbyen de sidste cirka 10 år. Og inden det, der lavede jeg også alt muligt andet kreativt, men scrapbooking og kort osv. Og har ligesom fyldt mest de sidste 10 års tid. Jeg er så heldig, at jeg er på designteam for to danske butikker, for Gavlhuset og for Picture in the World. Og derfor så vil jeg indimellem også lave projekter, som der vil blive markeret som reklame for de her to butikker. Og det gør jeg med glæde. Jeg elsker begge butikker og vil med glæde støtte dem. Så derfor vil I se noget, der bliver markeret som reklame. Hvis man ikke har lyst til at følge med på YouTube, så er jeg også på Instagram. Og jeg skriver lige ned i beskrivelsesboksen, hvad min Instagram-profil hedder. Og desuden, så hvis I har nogle ting, I tænker, det kunne være fedt, jeg lavede her til YouTube, så er I meget velkommen til at kontakte mig. Jeg har en mailadresse, som jeg også skriver ned. Og den kan I altid skrive til, og så skal jeg forsøge at bestræbe på at svare hurtigst muligt. Jeg vil ikke love, at det bliver dag til dag. Men inden for et par dage skulle I gerne have et svar. Så velkommen til. Tak fordi I har lyst til at kigge med, og have en rigtig dejlig dag. Hej hej!